Sejlturen. Bedstemor og bedstefar Gris har taget Gurli og Gustav med ud at sejle på floden. Velkommen ombord, mine kære. Gurli, Gustav, I må hellere få redningsvest på. Gurli og Gustav skal have redningsvest på, når de er ombord på båden. Ja, her på båden er det altså mig, der er kaptajn. Javel, herr kaptajn. Javel, herr kaptajn. Når kaptajn bedstefar siger, I skal gøre noget, skal I straks gøre det. Med mindre det er noget fjollet. Kaptajn bedstefar siger aldrig noget fjollet. Selvfølgelig ikke, kaptajn bedstefar. Gustav, hejs flaget. Gurli, ring med klokken. Javel, herr kaptajn. Bedstemor Gris, tag roret. Javel, herr kaptajn. Fuld fart. Fuld fart. Måske skulle du sætte farten lidt ned, bedstefar Gris. God idé, bedstemor Gris. Vi skulle jo nødig bruge al benzin. Bedstefar, det var sjovere, da vi sejlede hurtigt. Bare rolig, Gurli. Vi sejler hurtigt igen senere. Se, der er en anden båd. Det er bedstefar Hund. Han er ude at sejle med Herluf Hund. Ohoj, ohoj, bedstefar Hund. Ohoj, ohoj, bedstefar Gris. Hej, Herluf. Hej, Gurli. Bedstefar Hund er bedstefar Grises allerbedste ven. Det er utroligt, at din båd holder sig flydende, bedstefar Hund. Den er jo næsten lige så gammel som dig. Den her gamle båd kan sejle fra din rustne blikspand til hver en tid, bedstefar Gris. Ja, ja, din gamle havhund. Vi får se. Du får baghjul, vandgris. I to opfører jeg som små drenge. Bedstefar Hunden kaldte mig for en vandgris. Du kaldte ham en havhund først, bedstefar. Det er dig, der skal sige undskyld. Kun hvis han siger undskyld først. Bedstefar, sig undskyld til bedstefar Gris. Han er din bedste ven. Nej, han er en vandgris, og min båd er hurtigere end hans. Udmærket havhund. Lad os sejle om kap hen til broen. Vi tæller til tre. En, to. Nu! Du startede for hurtigt. Fang mig, hvis du kan, vandgris. Havhund! Kan du virkelig ikke sejle hurtigere? Du kan ikke fange mig. Jeg vandt. Åh nej, bedstefar Grises båd er løbet tør for benzin. Vi har glemt flot, kaptajn bedstefar. Måske sejlede jeg en anelse for hurtigt. Hvordan kommer vi hjem? Se, der er bedstefar Hund. Bedstefar Hund kan trække os hjem. Jeg skal ikke trække sig den havhund. Jeg har ikke tilbudt at trække vandgrisen. Bliver I to der aldrig voksne? Bedstefar, sig undskyld til bedstefar Hund. Du må undskylde, at jeg kaldte dig for en havhund. Bedstefar, sig undskyld til bedstefar Gris. Du må undskylde, jeg kaldte dig en vandgris. Det var fint. Bedstefar Hund, vil du være så rar og trække os hjem? Med største fornøjelse, frue. Grib trossen, kaptajn. Javel, skipper. Bedstefar Hund er bedstefar Grises allerbedste ven. Bedstefar Hund trækker bedstefar Grises båd hjem. Det vigtigste er, at jeg vandt kapløbet. Bedstefar Gris. Slemme bedstefar Gris. Gurli, ring med klokken. Javel, kaptajn bedstefar. Frokost. Gurli og Gustav skal spise frokost hjemme hos bedstemor Gris og bedstefar Gris. Bedstemor Gris. Bedstemor Gris. Halløj så, kære børn. Kunne I tænke jer at hente nogle grøntsager til frokosten ude i haven? Ja, tak. Bedstefar Gris. Bedstefar Gris.
Goddag, Gurli. Gustav. Her er bedstefar Gris køkkenhave. Han har selv sået alle grøntsagerne. Hvad er dog det? Dinosaurus. En dinosaurus. Lad os finde nogle grøntsager til frokosten. Gurli, kan du lide tomater? Ja, bedstefar Gris. Gustav, kan du lide tomater? Nej. Gustav kan ikke lide tomater. Du godeste. Kan I begge to lide salat? Ja, bedstefar Gris. Nej. Gustav kan ikke lide salat. Ja, så. Jeg håber, jeg har noget, Gustav kan lide. Kan du lide agurk? Agurk. Gustav kan ikke lide agurk. Og han kan ikke lide salat. Og han kan ikke lide tomater. Nå, Gustav. Hvilke grøntsager kan du så lide? Chokoladekage. Hvad er du skør? Chokoladekage er jo ikke en grøntsag. Måske kan Gustav bedre lide grøntsagerne, når de er blevet til en dejlig salat. Dejlige, friske tomater, salat og agurker. Men først skal de skylles. Gurli og Gustav hjælper bedstemor Gris med at skylle grøntsagerne. Så nu er det vist nok. Bedstemor Gris har lavet en salat af tomaterne, salaten og agurken. Bedstefar Gris, vil du sige, vi skal spise? Spise! Bedstemor Gris har lavet pizza til frokost. Og her er der en salat, lavet af bedstefar Grises tomater, salat og agurk. Værsgo at spise, venner. Gustav har spist sin pizza, men han kan hverken lide tomaterne, salaten eller agurkerne. Jamen, Gustav dog. Kan du ikke lide salaten? Nej. Gustav, prøv at smage et lille stykke af den dejlige tomat. Gustav, det her er en agurk, som bedstefar Gris selv har dyrket i sin have. Prøv et stykke salat, Gustav. Det er lækkert. Nå, så, Gustav. Prøv lige at se, hvad jeg laver. Nu er det en dinosaurus. Dinosaurus? Gustav elsker dinosaurer. Gustav spiser både tomaten, agurken og salaten. Det var godt, Gustav. Vil du have noget mere, Gustav? Mæt. Gustav, er du så mæt, at du overhovedet ikke kan spise mere tomatsalat eller agurk? Gustav er for mæt til at spise mere. Gustav, kan du slet ikke spise noget som helst? Gustav kan slet ikke spise noget som helst. Åh, det var trist. Så kan du vel heller ikke spise noget chokoladekage? Chokoladekage? Du godeste. Gustavs appetit er da vist vendt tilbage. Hemmeligheder. Mor Gris har lavet en særlig æske til Gurli. Gurli, denne her æske er kun til dig. Tusind tak, mor. Det er en hemmelig æske, som du kan have hemmelige ting i. Hvad for nogle ting skal jeg lægge i den, mor? Oh, det må du helt selv bestemme, Gurli. Det er din hemmelige æske. Nu ved jeg, hvad jeg kan lægge derned. Godt, men du må ikke fortælle mig det. Jeg siger det hverken til dig eller Gustav eller far. Det er en hemmelighed. Gustav, det her er min hemmelige æske. Den er tom. Jeg skal finde noget, jeg kan lægge derned. Gustav vil gerne hjælpe Gurli. Nej, Gustav. Det er kun mig, der må vide, hvad der er i æsken.
Du må lige gå udenfor, mens jeg vælger noget. Gulle skal vælge nogle hemmelige ting, hun kan putte i æsken. Nu er min hemmelige æske helt fuld. Gustav, du må ikke kigge i æsken. Gustav vil gerne vide, hvad der er i Gullis hemmelige æske. Hvis du har lyst, kan du jo prøve at gætte. Dinosaurus! Gustav tror, at Gulle har lagt en dinosaurus ned i æsken. Åh, Gustav, du siger jo altid dinosaurus. Altid! Nå, men der kan jo slet ikke være en dinosaurus ned i den her lille æske. Gustav kan ikke gætte, hvad der er i Gullis hemmelige æske. Far Gris er ved at støve af. Far, se min hemmelige æske. Den har mor lavet til mig. Den er sørme flot, Gulli. Hvad er der i den? Det er en hemmelighed. Gustav prøvede at gætte, men det var helt forkert. Må jeg også prøve at gætte? Ja. Har du lagt mine briller derned? Nej. Altså, far, dem har du jo på. Det har jeg jo også. Skøre far, du må godt prøve igen. Okay. Har du lagt mors sko derned? Nej, og nu har du ikke flere gæt tilbage. Gulli elsker hemmeligheder. Mor, der er ingen, der ved, hvad jeg har i æsken. Hvad er det, Gustav har? Jeg har også lavet en æske til Gustav, og han har lagt hemmelige ting derned. Og det er kun Gustav, der ved, hvad det er. Gulli vil gerne vide, hvad der er i Gustavs æske. Det er selvfølgelig Gustavs legetøjsdinosaurus. Nej! Gustav har ikke lagt sin dinosaurus ned i æsken. Det er alt for svært. Jeg gætter det aldrig. Gulli synes pludselig, at hemmeligheder er ret irriterende. Hvis du nu viser Gustav en ting fra din æske, så kan Gustav vise dig en ting fra sin. Okay, men så skal vi også gøre det samtidigt. Det var en god idé. Jeg tæller til tre, og så viser I, hvad I har i æskerne. Klar? Ja. 1, 2, 3. Gustav har en tromme, og Gulli har en trompet. Dejligt. Ja, det lyder virkelig godt. Har I flere hemmelige ting? Gustav har en lækker kage. Men Gullis æske er tom. Jeg har ikke andet. Nå, men det har jeg. Værsgo, bare tag. Gustav, Gulli, mor Gris og far Gris kan rigtig godt lide kager. Jeg har ikke nogen hemmelig æske. Men jeg ved godt, hvor jeg vil gemme min kage. Kan I gætte hvor? Vil du gemme den i køleskabet? Nej. Det er et ganske særligt sted. Min mave. Lækkert. Jeg vil også gemme min småkage i min mave. Også jeg. Hvor er fars briller? Far Gris bruger briller. Han er nødt til at bruge briller for at se klart. Når far Gris har sine briller på, ser han helt fint. Men når far Gris tager brillerne af, kan han ikke se så tydeligt. Det hele ser lidt tåget ud. Så det er meget vigtigt, at far Gris ved, hvor hans briller er. Nogle gange kan far Gris ikke finde sine briller. Gulli, Gustav, har I set far Grises briller? Han kan ikke finde dem nogen steder. Nej, mor. Gulli og Gustav ved ikke, hvor far Grises briller er. Nej. Far Gris kan ikke se noget uden briller, og så bliver han altid så gnaven. Når far Gris ikke har sine briller på, kan han ikke læse avis.
Det her er jo latterligt. Jeg kan ikke se noget som helst. Der må være nogen, der har lagt mine briller et sted. Kan du ikke prøve at huske, hvor du havde dem sidst, far Gris? Når jeg ikke har dem på, har jeg dem altid i lommen. Men det er de ikke nu. Far, skal vi hjælpe dig med at finde dine briller? Det var en god idé, Gurli. Hvis I finder dem, så holder far nok op med at være så gnaven. Jeg er ikke gnaven. Gurli og Gustav leder efter fars briller. Gurli leder under avisen, men far Grises briller er der ikke. Gustav kigger oven på fjernsynet, men der er far Grises briller heller ikke. Lad os se oven på i mors og fars soveværelse. Gurli og Gustav kigger i mor Gris og far Grises soveværelse. Gustav, pas nu godt på, at du ikke vælter noget. Det er ikke sjovt. Gurli kigger under puderne, men der er far Grises briller heller ikke. Gustav kigger i fars hjemmesko, men der er der heller ikke nogen briller. Lad os se ude på badeværelset. Gurli og Gustav leder ude på badeværelset. Brillerne er ikke nede i badekarret. Brillerne er ikke nede i toilettet. Det er for svært. Gurli og Gustav kan ikke finde far Grises briller nogen steder. Vi har let over alt, men vi kan simpelthen ikke finde fars briller. Nej. Hvad skal vi så gøre? Jeg må nok bare lære at klare mig uden dem. Hvis jeg går langsomt, støder jeg ikke ind i noget. Der er de jo! Fars briller! Far Gris, du har jo siddet på dem hele tiden. Fjollet far. Jeg forstår ikke, hvordan de er endt der. Ja, det er meget mystisk. Ja, det var måske nok lidt fjollet, far Gris. Nå, men nu er du da ikke gnaven længere. Jeg var ikke gnaven. Balletdans. Her er Madame Gazelle, balletlærerinden. Aha, du må være den lille Gurli. Jeg er Madame Gazelle. Goddag, madame. Hvor sød. Velkommen til din allerførste ballettime. Jeg henter dig om lidt. Hej, hej. Mor, der er nu godt. Her er Gurlis venner. Karen Kat, Frida Får, Herlof Hund, Karina Kanin og Pedro Pony. Så børn, vi har fået en ny elev. Gurli Gris. Nå, Gurli, løb hen til dine venner. Hej alle sammen. Hej, Gurli. Så børn, vi begynder med Demi Plie. Demi Plie. Nu et lille ab. Petit jeté. Med allerstørste ynde. Petit jeté. Yndefuldt børn. Petit jeté. Så yndefuldt som muligt. Det er sjovt at gå til ballet. Tag armene i vejret.
forestil jer, at jeg er vidunderlige svaner. Og hvordan tror I så, at en svane lyder? Miau. Nej. Yndefuldt, kære børn. Mor, vi har danset som svaner. Gurli klarede sig rigtig fint. Jeg skulle danse så yndefuldt som overhovedet muligt. Det lyder dejligt. Skal jeg vise dig, hvordan vi gjorde? Vent til vi kommer hjem. Så kan både far Gris, Gustav og jeg se det. Hej hej. Gurli og mor Gris er hjemme igen. Far Gustav, skal jeg vise jer, hvordan man danser ballet? Er det meget svært? Det var let nok for mig. Men dig og Gustav og mor vil nok synes, det er meget svært. Først skal vi have noget musik. Godt. Nå, Gustav, far og mor, I skal gøre det samme som mig. Madame Gazelle brugte sjove ord, men faktisk skal man bare bøje benene og hoppe. Åh, det er Patricia, det. Jamen far, du kender jo det sjove ord. Mor Gris og jeg var ret gode til ballet engang. Pas nu på, far Gris. Vores speciale var en pas de deux. Hopla! Sådan var det altså ikke dengang. Fjollet, far Gris. Måske skal vi bare se Gurli danse ballet. Ja, for jeg er den, der er bedst til det. Jeg er en vidunderlig svane. Den søvnige prinsesse. Det er blevet aften. Gurli og Gustav skal i seng. Godnat, Gurli og Gustav. Mor? Far? Ja, Gurli. Jeg er ikke søvnig. Må jeg høre en historie? Men måske er Gustav søvnig og vil ikke høre historie. Gustav, vil du høre en historie? Sig ja. Så lad gå. Så fortæller jeg en enkelt historie. Hvis far Gris fortæller en historie, lover I så, I lægger jer til at sove bagefter? Det lover vi. Jeg tror, jeg vil fortælle historien om den søvnige prinsesse. Er det en god historie? Den lyder ret kedelig. Den er ikke kedelig. Den er rigtig god. Er der en prinsesse med i historien? Gurli, hvis du bliver ved med at snakke, så kommer far Gris jo aldrig i gang. Undskyld, mor. Hvad så? Er der en prinsesse med i historien, far? Ja, der er en lille prinsesse med. Den søvnige prinsesse. Der var engang en lille prinsesse, der boede på et stort slot. Hun blev kaldt den søvnige prinsesse. Far? Hvorfor blev hun kaldt det? Det får vi at vide senere. Var den søvnige prinsesse meget pæn? Ja, hun var meget pæn. Hun elskede at se sig i spejlet. Hvor er jeg altså pæn. Hvem boede ellers på slottet? Ja. På slottet boede også den lille prins, dronningmor og kongfar. Det er sandt. De boede der alle sammen. Havde kong far en tyk mave? Selvfølgelig ikke. Han var en flot fyr, ligesom mig. Nå, men altså, der var også en drage. Dinosaurus. En dinosaurus? Nå ja, det var ikke en drage. Det var en dinosaurus.
Uden for slottet boede der en stor farlig dinosaurus. Du godeste, måske var dinosaurusen ikke helt så farlig, far Gris. Undskyld, Gustav. Nej, dinosaurusen var meget venlig. Den spiste en masse græs. Far Gris. Ups, undskyld. Jeg var bare en dinosaurus. Far, hvorfor blev prinsessen kaldt den søvnige prinsesse? Det kommer vi til. Forstår I? Solen gik ned. Månen og stjernerne kom på himlen. Alle blev meget søvnige. Men den mest søvnige af dem alle sammen var den søvnige prinsesse. Gurli, er du søvnig? Nej, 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 far. Jeg er ikke spor søvnig. Men det er der en anden en, der er. Gustav, vågn op. Du går glip af slutningen. Ja, Gurli er måske ikke søvnig, men det var den søvnige prinsesse. Hun var helt udmattet af at se på sig selv i spejlet hele dagen. Nu skal jeg bære dig i seng. Godnat. Den søvnige prinsesse var så træt, at hun faldt i søvn lige med det samme. Tak for godnat-historien, kong far. Det var så lidt, dronning mor. Og vores lille prins og prinsesse kunne også godt lide den. Pandekager! Det er spisetid, og mor Gris har en overraskelse til sin familie. I dag skal vi alle sammen have pandekager. Pandekager? Hvor lækkert! Jeg elsker pandekager! Alle elsker pandekager. Jeg er ekspert i at vende pandekager i luften, så det tager jeg mig af. Er du sikker, far Gris? Sidste gang blev du lidt knotten, fordi du tabte en pandekage på gulvet. Jeg blev overhovedet ikke knotten. Jeg havde problemer med stegepanden. Mor, må vi ikke godt hjælpe dig med at bage pandekagerne? Jo, I kan hjælpe mig med at lave dejen. Først hælder jeg lidt mel i skålen. Og så putter jeg et æg i. Og lidt mælk. Og så rører jeg rundt. Mor, må jeg prøve at røre? Ja, selvfølgelig, Gurli. Gurli elsker at røre rundt. Gustav vil også prøve. Nej, Gustav, sådan her. Så har I vist rørt nok. I kan sidde her ved bordet, mens jeg bager pandekagerne. Mor Gris vender pandekagen i luften. Hurra! Den kunne godt komme højere op, Mor Gris. Det kan du vise os, når du vender din egen pandekage, far Gris. Den første pandekage er til Gustav. Mor Gris hælder lidt sirup på Gustavs pandekage. Virkelig lækkert. Den næste pandekage er til Gurli. Hurra! Den kunne godt komme højere op, Mor Gris. Det kan du vise os, når du skal vende din egen pandekage, far Gris. Sirup, tak. Det er lækkert. Den næste pandekage er til Mor Gris. Hurra! Du kaster dem altså ikke højt nok op, Mor Gris. Den næste pandekage er til dig, far Gris. Nu kan du vise os, hvordan det skal gøres. Yderst delikat. Se nu rigtig godt efter. Det vigtigste, når man bager pandekager, er, at de bliver kastet højt op i luften.
Og en, to, tre, hopla! Fjollet far. Måske var det en anelse for højt. Det var ærgerligt. Det var den sidste pandekage. Det kan vel ikke være så svært at få den ned. Åh nej, far Gris kan ikke nå sin pandekage. Bare rolig, far Gris. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi får den ned. Kom, vi går ovenpå, unger. Denne vej. Hvad er det, mor Gris har tænkt sig at gøre? Jeg tæller til tre, og så hopper vi alle sammen op og ned alt, hvad vi kan. En, to, tre, hop! Hvad er det dog, de gør? Det virkede! Nu kan far Gris få sin pandekage. Far har en pandekage på hovedet. Vil du have sirup på pandekagen? Ja, tak. En, to, tre, hopla! Hvor lækkert! Blæseborg. Gurli og hendes familie skal på udflugt i dag. Gurli, Gustav, i dag skal vi besøge Blæseborg. Hvad er Blæseborg, far? Det er en borg på en meget høj bakke. Gustav elsker borge. Så er det noget med borge og kedeligt og kun for drenge. Nej, Gurli, du vil elske det. Der er en skøn udsigt fra Blæseborg. Du kan endda se bedstemors og bedstefars hus. Wow, lad os køre. Jeg kigger på kortet, og mor Gris kører. Er du sikker, far Gris? Vi farer altid vild, når du har kortet, og så bliver du knotten. Vi farer ikke vild, og jeg bliver aldeles ikke knotten. Blæseborg, her kommer vi! Er vi da ikke snart? Lige om lidt. Skal vi ikke lege et eller andet? Jo, far. Hvad med at lege, jeg ser? Okay, jeg begynder. Far Gris skal se på en ting, og så skal de andre gætte, hvad det er. Jeg ser lige her eller der noget, der er rødt. Rødt? Min kjole! Den er rød! Nej, det er ikke din kjole. Bilen! Lige præcis! Vores røde bil! Min tur! Jeg ser her eller der noget, der er blåt. Gustavs blå bluse? Nej! Er det noget her i bilen? Nej! Giver I op? Ja! Himlen! Himlen er blå! Jeg er vandt! Far Gris, ved du egentlig, hvor vi er? Selvfølgelig ved jeg, hvor vi er. Selvom vejen her nu ikke helt ligner den, der er på kortet. Far Gris, vi er faret vild. Vi er ikke faret vild. Hvordan kommer vi så til Blæseborg herfra? Lad mig lige se på kortet. Jeg har det. Vi kan ringe til bedstemor og bedstefar. Der er ingen grund til at ringe til bedstemor og bedstefar. Jeg skal nok få os til Blæseborg, om det så tager hele dagen. Så lang tid har vi bare ikke. Hallo, det er bedstefar Gris her. Hallo, bedstefar Gris. Vi er faret lidt vildt på vej til Blæseborg. Er det nu far Gris, der sidder med kortet igen? Ja, han sidder med kortet, og han er allerede lidt knotten. Jeg er ikke knotten. Her er den bedste rute. Bliv på hovedvejen, indtil I kan se Blæseborg lige foran jer. Tusind tak, bedstefar Gris. Vi følger hovedvejen og holder udkig efter Blæseborg. Lige mine ord. Se, er det der en borg? Ja, det er Blæseborg. Kom nu, bil! Kom nu, bil! Du kan godt! Hurra! Gurli og hendes familie er nået frem til Blæseborg. Nej, hvor er det højt! Lad os gå indenfor. Der er en skøn udsigt op fra toppen.
ikke en udsigt. Mor, er det bedstemors og bedstefars hus? Ja, det er. Hvor er det langt væk? Skal vi ikke prøve at kigge i kikkerten? Må jeg ikke nok være den første? Jo, men så er det Gustavs tur bagefter. Wow! Kikkerten får alting til at se større ud. Jeg kan se bedstemor og bedstefar. Se, Gustav. Bedstemor Gis! Bedstefar Gis! Gustav vinker til bedstemor og bedstefar. Skøre, Gustav. Bedstemor og bedstefar er så langt væk, at de ikke kan se, du vinker. Jeg har det. Vi kan ringe til dem. Hallo? Bedstefar Gris, vi kan se jer over fra Blæseborg. Vink til os. Bedstemor og bedstefar vinker til os. Jeg elsker Blæseborg. Legepladsen. Gurli og Gustav er på legepladsen med deres venner. Karen Kat og Pedro Pony leger i klatrestativet. Frida Får, Herluf Hund og Karina Kanin leger på rutsjebanen. Gurli tager en gyngetur. Mor, mor, vil du ikke nok skubbe mig? Er du klar? Ja, jeg vil rigtig højt op. Hej, mor. Gustav vil også gerne have en tur. Nu er det din tur, Gustav. Hold godt fast. Jeg vil give Gustav en tur. Ja, men vær nu forsigtig, Gurli. Ja, ja, mor. Hold godt fast, Gustav. Åh, nej. Gyngeturen var for høj for Gustav. Gustav kan ikke lide at være for højt oppe. Gurli, du ved godt, Gustav er lidt bange for højder. Undskyld, Gustav. Vil du med hen på klatrestativet? Hej, Frida. Hej, Herluf. Hej, Gurli. I gør det helt forkert. Det er sådan her, man skal gøre det. Pas på. Klar, parat, nu. Whee! Se lige mig. Jeg flyver ligesom en fugl. jeg kan ikke komme ud. Gurli sidder fast i dækket. Det er ikke spor sjovt. Jamen, det ser altså lidt sjovt ud. Vi er nødt til at hive dig ud. Gurlis venner hjælper med at hive hende ud. Tak alle sammen. Gustav, har du lyst til at lege på klatrestativet? Klatrestativet er ret højt. Gustav kan ikke lide at være højt oppe. Undskyld, Gustav. Lad os prøve rutsjebanen. Ja, rutsjebanen. Jubi! Gurli elsker rutsjebanen. Alle elsker rutsjebanen. Mor, far, se lige mig. Klar, parat, nu. Gustav vil også prøve rutsjebanen. Er du sikker, Gustav? Den er ret høj. Okay, jeg skal nok hjælpe dig derop. Nej. Den er lidt for høj for Gustav. Bare rolig, Gustav. Jeg rutsjer sammen med dig. Far, du kan da ikke komme ned af rutsjebanen. Hold da op, Gurli. Det kan jeg da sagtens. Gå til side. Klar. Parat nu! Far Gris sidder fast. Det er ikke spor sjovt. Men det ser ret sjovt ud, far. Ja, det er vel lidt sjovt. Vi er nødt til at skubbe dig ned.
Min far smager ligesom en trampolin. Gustav elsker at hoppe på far Grises mave. Gustav er vist ikke bange for højder mere. Strandturen. Gurli og hendes familie skal en tur til stranden. Gurli og Gustav elsker at være på stranden. Det er ikke en masse ting. Vi må sørge for at få det hele med, når vi skal hjem. Parasol, strandtaske, håndklæder, spande og skovle og en bold med prikker. Godt. Inden I går i gang, så skal vi lige sørge for, at I får solcreme på. Solen skinner rigtig meget, så Gurli og Gustav skal have solcreme på. Skal vi ikke prøve den prikkede bold? Jeg tror, den virker. En fantastisk prikket bold. Gustav, du kaster bolden, og så griber jeg den. Gustav, grib! Jamen dog, Gustav er for lille til at gribe bolden. Hyt med det, Gustav. Skal du og Gurli ikke have en lille svømmetur? Jo, det skal vi, far. Så skal I have svømmevinger på. Det var det. Det klæder dig med svømmevinger, Gustav. Min tur, min tur. Godt. Nu kan vi lege i vandet. Hurra! Er vandet koldt? Det er rigtig dejligt varmt. Rolig nu! Det var dig selv, der begyndte, far Gris. Nu har vi vist plasket nok. Far, jeg elsker at være ved stranden. Gurli og Gustav elsker stranden. Alle elsker stranden. Gurli, Gustav, har I lyst til at lege med jeres strandting? Jo, tak, mor. Far, far! Må vi begrave dig i sandet? Ja. Kom nu, far. Åh, så lad gå da. Juppi! Gurli og Gustav begraver far Gris i sandet. Rolig nu! Sådan. Nu kan du ikke slippe væk. Mit hoved har det lidt varmt. Må jeg få min hat på? Ja, hvis du spørger pænt. Må jeg bede om at få min hat på? Ja. Det var rart. Måske skulle man tage sig en lille lur. Gustav, lad os bygge nogle sandslotte. Gurli og Gustav vil bygge sandslotte. Først fylder vi sand i spandene. Sådan her. Så vender vi bunden i vejret på spandene og banker på dem. Og så løfter vi dem op. Fokus pokus. Et sandslot. Hokus pokus. Et sandslot til. Gurli, Gustav, vi kører nu. Husk alle jeres ting. Vi må hellere være sikre på, at vi har husket det hele. Håndklæder, strandtaske, parasol og den prikkede bold. Vi har det hele. Jeg har på fornemmelsen, at vi har glemt noget. Nå ja, vi har glemt hatten. Far Gris, vi har glemt far Gris. Nå ja, vi har glemt far Gris. Hvad? Hey far, vi var lige ved at glemme dig. Men Gustav huskede dig. Det var da godt, Gustav huskede mig.
Bedste venner. Gurli venter på sin bedste ven, Frida Får. Hej med dig, Frida. Hej, Gurli. Frida Får kommer for at lege med Gurli. Gurli elsker Frida. Frida elsker Gurli. De er bedste venner. Gurli, hvorfor går du og Frida ikke op på dit værelse og leger? Ja, mor. Gustav vil også være med. Gurli og Frida elsker at lege op på Gurlis værelse. Det gør Gustav også. Nej, Gustav. Den her leg er kun for store piger. Du må altså lege med noget andet. Gurli og Frida vil lege for sig selv. Jeg er en lille bitte feprinsesse. Nu svinger jeg min tryllestav. Jeg forvandler dig til en frø. Gustav kan ikke lide at lege helt alene. Gustav vil også være med. Nej, Gustav. Nu leger jeg med Frida. Du må lege et andet sted. Gustav vil lege med Gurli. Han føler sig lidt ensom. Gustav, jeg har brug for hjælp. Jeg er ved at bage småkager. Jeg skal bruge en til at slikke skålen. Gustav elsker at hjælpe mor med at bage. Men han vil hellere lege med Gurli. Jeg vil være sygeplejerske. Så vil jeg være læge. Men hvem skal så være syg? Gustav! Gurli og Frida elsker at lege læge og sygeplejerske. Og det gør Gustav også. Gurli lytter til Gustavs lunger. Godt, Gustav. Træk så vejret dybt ind og host. Jeg tror, dit hjerte sidder løst. Du må hellere få plaster på. Luk munden op, tak. Frida tager Gustavs temperatur. Du godeste. Du er meget, meget varm. Du må hellere blive i sengen i 3 år. Far Gris leder efter Gustav. Nej. Hvad er der i vejen med Gustav? Bare rolig, far. Det er noget, vi leger. Gustav er vores patient. Nå, sådan. Må patienten få besøg? Ja, men ikke for længe. Han er meget træt. Småkager! Ja, de er til Gustav. Det er medicin, der kan gøre ham rask. Undskyld, doktor. Kan du hjælpe mig? Jeg har mavepine. Ja, det kilder. Jeg kan høre, det rumler. Du er vist bare sulten, far. Jeg må nok hellere spise en masse småkager, så jeg kan få det bedre. Også mig. Og mig. Og mig. Far Gris kommer i form. Mor Gris ser et motionsprogram i fjernsynet. 2, 3 og 4. Kom så, ja, sådan. Bøj og stræk og bøj og stræk. Jeg elsker at se fjernsyn. Hvad er det, Mor Gris? Det er et program med øvelser, der kan få en i topform.
Det er godt, jeg ikke behøver sådan noget. Jeg er allerede topform. Det ser nu ikke sådan ud, far Gris. Din mave er lidt for tyk. Jeg er i topform. Prøv selv at se. Hvad skal jeg gøre først? Rør ved tæerne. Sådan her. Barnemad. Altså, far, hold nu op med at lade, som om du ikke kan nå dine tæer. Det er ikke noget, jeg lader som om, Gurli. Far Gris kan faktisk ikke nå ned til sine tæer. Åh, nej, far. Det er vist ikke så godt. Måske skulle jeg begynde at træne lidt. Ja, nemlig. Og jeg begynder i morgen. Far Gris, du er nødt til at begynde at træne nu. Bare rolig, far. Jeg skal nok hjælpe dig. Så lad gå. Gurli, du må sørge for at få mig i form. Hvad skal jeg gøre først? Først skal du tage nogle armbøjninger. Nemt nok. En. To. Sådan. Det var godt, far. Nu vil jeg gerne se dig tage 100. 100? Ja. Kom, børn. Hjælp mig med frokosten. Jeg kan også godt hjælpe. Nej, far. Du skal have taget 100 armbøjninger. En. Mor Gris, Gurli og Gustav ordner frokost ude i køkkenet. Far Gris har travlt med sine armbøjninger. Far klarer sig rigtig godt. Ja, bare han ikke overanstrenger sig. Jeg kigger lige til ham. 14, 15, 16, 17. Far Gris, du snyder. Du skal tage armbøjninger. Der var noget interessant i fjernsynet. Slemme far. Se, far. Måske vil det gå bedre med at træne med min motionscykel. Aha, det her ser sjovt ud. Så kan jeg køre på cykel og se tv på samme tid. Det er umuligt. Cyklen larmer så meget, at jeg ikke kan høre noget som helst. Du er nødt til at komme i form. Jeg har det. Du kan da bare bruge min cykel. Ja. Og så får du også masser af frisk luft. Far Gris skal ud og køre på Gullis lille cykel. Far, det her er pedalerne. Her sidder bremsen. Og her er ringklokken. Ja, ja, tak, Gurli. Jeg ved det. Hej, hej. Det er da nemt nok. Det er hårdt arbejde at komme i form. Nu kan jeg komme i form uden at anstrenge mig. Far Gris kører temmelig hurtigt. Jeg må hellere sætte farten ned. Bremserne er ikke kraftige nok. Hjælp! Far Gris har været væk temmelig længe. Mor? Hvor bliver far af? Bare rolig, Gurli. Far har det sikkert storartet, siden han bliver væk så længe. Hej, far. Hvor har du været? Jeg trillede hele vejen ned ad bakken, og så var jeg nødt til at trække cyklen hele vejen op igen. Stakkels far Gris. Nå, nu har jeg da fået trænet. Ja, for i dag. Hvad mener du? Du er nødt til at træne noget mere i morgen. Hvad? Far, hvis man skal i form, må man træne hver eneste dag. Nej. Men bare rolig, far. Jeg skal nok sørge for, at du gør det. Ja, det kunne jeg lige forestille mig. En meget varm dag. Solen skinner. Det er en meget varm dag. Sikke da en dejlig varm dag. Gurli og Gustav har gummistøvler på. De vil ud og hoppe i mudder. Jeg elsker at hoppe i mudder. Du godeste. Det er så varmt, at mudderhullet er tørret helt ud. Mor og far, mudderhullet er tørret ud. Så kan vi ikke hoppe i mudder. Pyt med det, Gurli. Det er så varmt, at I kan lege i badebassinet i stedet for. Ja, badebassinet. Men så skal I have badetøj på. Ja, ja, mor. Gurli og Gustav har taget badetøj på.
Mor Gris har taget badedragt på, og far Gris har badebukser på. Det er meget varmt, så I skal have solcreme på. Det er så fedt og ulækkert. Det er da ikke noget særligt. Nej, for vi skal alle sammen have solcreme på. Åh. Oh. Kom så, Gustav. Lad os få pumpet noget luft i badebassinet. Far Gris pumper luft i badebassinet. Det var da nemt nok. Gurli holder haveslangen, og mor Gris tænder for vandet. Hvor er vandet? Gurli og Gustav elsker deres badebassin. Så er der is! Så er der is! Det er fru Kanin, issælgeren! Så er der is! Når det er meget varmt, sælger fru Kanin is. Mor, far, må mig og Gustav få en is? Ja da, selvfølgelig. Det er jo en utrolig varm dag. Hurra! Må jeg ikke også godt få en is? Alle elsker is. Hej, mor Gris, Gurli og Gustav. Hej, fru Kanin. Hvad for slags is kunne I tænke jer? Må jeg få en isvaffel, fru Kanin? Ja, selvfølgelig da, Gurli. Tusind tak. Det samme til mig, og en til far Gris, tak. Og hvad kunne den lille Gustav så tænke sig? Dinosaurus. En dinosaurus? Fjollet Gustav. Han siger dinosaurus, uanset hvad man spørger ham om. Nå, men nu har jeg tilfældigvis en dinosaurusformet is i min vogn. Dinosaurus. Gustav, du må hellere spise din is, inden den smelter. Dinosaurus. Gustav er så glad for sin dinosaurusis, at han ikke nænder at spise den. Tak, fru Kanin. Ha' en god dag. Gustav, jeg synes altså, du skal spise din is, inden den smelter og falder på jorden. Åh, nej. Gustavs dinosaurus-isbind er smeltet og faldet ned på jorden. Pyt med det, Gustav. Du kan dele med far Gris. Det har han sikkert ikke noget imod. Det er så varmt, at far Gris er faldet i søvn. Far Gris har det vist varmt. Lad os hælde vand ud over far Gris, så bliver han kølet af. God idé, Gurli. Hvad sker der? Du er helt opkogt, far Gris. Så vi hældte vand ud over dig. Nå sådan. Tusind tak, Gurli. Se, der er mudderhuller. Kom, Gustav, vi henter vores støvler. Gurli og Gustav har taget gummistøvler på. Gurli og Gustav kan godt lide at bade. Men det bedste, de ved, er nu at hoppe i mudder. Udklædningsfesten. Gurli og Gustav skal holde udklædningsfest. Alle deres venner er inviteret. Gurli er klædt ud som en feprinsesse. Og Gustav er klædt ud som dinosaurus. Dinosaurus. Her kommer Gurlis venner. Karl Kat, Frida Får, Herluf Hund, Karina Kanin og Pedro Pony. Frida er klædt ud som sygeplejerske. Hej, Frida. Hej, herr Gris. Det er godt, at sygeplejersken er kommet. Kommer du lige fra hospitalet? Jeg er ikke en rigtig sygeplejerske. Jeg er bare klædt ud. Ja da. Jamen dog, hvem har vi her? Jeg er en sørøver. Splitte mine bremsejl. Jeg er en heks. Jeg kan forvandle dig til en frø. Nej. Jeg er en klovn. Det er morsomt. Og hvad er du, Karina Kanin? Jeg er en gulerod. Fantastisk. Velkommen. Der er en feprinsesse og en dinosaurus, der gerne vil møde jer. Hej allesammen. Hej. Hej.
Frida. Jeg er prinsesse Gurli. Du skal bukke, når du taler til mig. Goddag, deres majestæt. Næh. Jeg er sygeplejerske. Luk munden op og sig... Ah. Og... Nej. Jeg er en klovn. Lav lige noget sjovt. Karina, hvorfor er du klædt ud som gulerod? Jeg elsker gulerødder. Dinosaurus. En farlig dinosaurus. Gurli beundrer sit eget spejlbillede. Lille spejl på væggen der. Hvem er skønnest i landet her? Det er du, Gurli. Hej, Gurli. Hej. Jeg er en lille feprinsesse. Jeg er en heks. Miau. Og jeg har en tryllestav. Jeg har også en tryllestav. Jeg kan forvandle dig til en frø. Og jeg kan forvandle dig til en frø. Dinosaurus. Nej. Gustav blev bange for sit eget spejlbillede. Åh, dit lille fjollehoved. Prøv at se. Det er jo bare dig selv. Så børn, så skal vi til at have valgt festens bedste udklædning. Vi skal bruge en dommer. Nej. Da det er Gurlis fest, synes jeg, hun skal være dommer. Jeg er dommer, jeg er dommer. Far, hvad er en dommer? En dommer bestemmer, hvem der har det flotteste kostyme. Altid os. Gurli skal vælge det flotteste kostyme. Frida, må jeg se dit kostyme, tak. Næh, jeg er sygeplejerske. Jeg gør folk raske. Udmærket sygeplejerske. Og Herluf? Jeg er en sørøver. Splitte mine bremsejl. Og Karen? Miau. Jeg er en heks. Jeg kan forvandle dig til en frø. Jeg er en feprinsesse, så jeg kan forvandle dig til en frø. Rolig, børn. Undskyld, mor. Hvem er den næste? Jeg er en klovn. Hvor er du sjov. Og Karina? Jeg er en gulerod. Fantastisk. Og min lillebror Gustav er en farlig dinosaurus. Alle kostymerne er rigtig flotte. Nu skal du sige, hvem der har vundet. Nå ja. Og vinderen er... mig. Du kan ikke vælge dig selv, Gurli. Du er dommer. Kan jeg ikke? Du er nødt til at vælge en anden vinder. Okay. Guleroden har vundet. Hurra! Tusind tak. Gurli elsker udklædningsfester. Alle elsker udklædningsfester.